Alt er godt. Ja, det er godt. Jeg har jo fulgt med i alt muligt. Du har landet i København. Ja, ja. Der er vi kaptajnen, jo. Se. Okay. Okay, okay. Det er godt. Har du fået bo? Nej, det er godt. Ciao, Mohamed. Ciao, Mohamed. Welcome back. What do you mean? Much G, man. Too much. Here comes an ammo. Come on, man. Og velkommen tilbage.